I 1832 grundlagde Gutter Herman Wirth et distilleri i den sydøstlige del af Toronto, der meget hurtigt voksede sig stort, og i 1860 var det verdens største distilleri, der producerede over 7,5 millioner liter whisky om året, hovedsageligt til eksport. I dag er stedet ikke længere et distilleri, men i stedet omdannet til et hyggeligt område med kunst, kultur og caféer. Du finder også en chocolatier, der laver chokolade på gammeldags maner, samt et bageri med et bredt udvalg af traditionelt brød, inklusiv selvfølgelig Danish. Distillery District har derudover med sine traditionelle viktorianske fabriksbygninger og atmosfære lagt ryg til over 800 film- og tv-produktioner, heriblandt Chicago.